Hos Loyaltor har vi en mission. Det er at bringe kundetilfredshed på jeres strategiske agenda. Det er meget enkelt. Alle ved, at tilfredse kunder gavner forretningen. Sådan er det bare. Hold på kunderne, så de ikke forsvinder, lægger færre ordre hos jer eller presser priserne. Med Loyaltor finder du ud af, hvordan. Mange virksomheder har foretaget kundetilfredshedsmålinger. Der er bare et problem. Målingerne er ofte ikke kvalificerede og giver lige så ofte ikke en troværdig information, der kan handles på. Loyaltor kan som den eneste virksomhed tage temperaturen på jeres kundeportefølje og præcist vise, hvad det betyder for jeres nettoomsætning, hvis I øger jeres kunders tilfredshed. Kald det bare en kunde-due diligence, der også viser det fremtidige potentiale. Vi har nemlig et enestående værktøj, The Profit Navigator, der sætter kunden i centrum, fungerer globalt og som måler jer i forhold til industrien. Det bygger på 15 års forskning fra bl.a. Harvard University og tager udgangspunkt i ACSI og ECSI-standarderne. Et eksempel kunne være, at I har en ACSI-kundetilfredshed på 77%, hvilket jo lyder rigtig godt. Men kroner øremæssigt betyder det rent faktisk kun 25% på jeres nettobundlinje. Sætter I ind og øger kundetilfredsheden til 89%, så øges resultatet på jeres nettobundlinje pludselig fra 25% til hele 75%. Det er måden, I håndterer kundernes forventninger på, der skaber effekt. Ikke nødvendigvis konkurrenceevnen i traditionel forstand. Som i et godt kærlighedsforhold starter relationen til kunden med masser af arbejde, forberedelse og ikke mindst sympati og lyst til at være sammen. Tiden vil så vise, om det bare bliver til en kort flirt, eller om det er starten på en længerevarende relation til glæde for begge parter. Som i mange andre forhold bliver det også hverdag med kunderne, og man glemmer at være opmærksom. Der bliver længere og længere mellem blomsterne, og adskillige virksomheder tager i dag tilfredse kunder for givet og glemmer at pleje forholdet til dem. Det kræver tid og ressourcer, og mange har travlt med at investere i nye bekendtskaber som erstatning for dem, der desværre forsvandt. De resultater, vi får ud af Profit Navigator, giver os sammen med jer mulighed for at udvikle et enestående service design, der tilfredsstiller jeres kunder, så de bliver mere loyale og profitable. Sagt på en anden måde, når forholdet kører godt og fornuftigt, er det nemmere for dem at sige nej til nye frierier. Med et service design, der ikke matcher kunderne, risikerer man, at forholdet går i stykker. Det betyder spild af tid, ressourcer og ikke mindst penge. Med andre ord, brandslukning. Loyaltor giver jer mulighed for at bevare forholdet og intensiteten, så vi med jeres kunder i centrum kan skabe det optimale service design, som har det rette udgangspunkt og den rigtige effekt. Start med at spørge jer selv. Hvad ved vi egentlig om vores kunders tilfredshed? Hvad forventer de? Hvordan sikrer vi, at det er det rigtige, vi måler, handler på, og at måleenheden er rigtig? Ved vi, hvordan resultatet påvirker vores nettoomsætning? Hvis ikke, er vi hos Loyaltor altid parat til at stille os til rådighed og hjælpe jer med at placere kundetilfredshed på jeres strategiske agenda.